Tilbage i marts var Christian Greve og hans kone som sædvanligt ude at gå en tur med hunden i hjembyen Snave. Så var det præcis her, jeg var ved at blive påkørt. Da en uopmærksom bilist ikke opdager, at de kommer gående mod bilen. Og da han kommer tæt nok på, der hopper min kone ud på sine og simpelthen fægter med arm og ben for at fange hans opmærksomhed. Og det lykkedes heldigvis i sidste sekund, for som kørestolsbror kan Christian Greve ikke hoppe ud til siden, hvis en bil kommer for tæt på. 2-3 meter lige før han når at ramme mig, der når han lige at undvige. Episoden blev ved et tilfælde fanget af et bilkamera fra den bagvedkørende bil, og viser en af de situationer, som hurtigt kunne have fatale konsekvenser for Christian Greve. Jeg er ikke sikker, at jeg vil have overlevet det. Desværre langt fra første gang. Jeg har ikke talt på, hvor mange gange det er sket noget tilsvarende. Og det er oplevelser som den med uopmærksomhed og meget høj hastighed, der gør ham og flere andre beboere i Snave utrygge. Det er i hvert fald på ulig basis, at der er et eller andet, hvor man sådan tænker, der var en længere op, der holdt hånden henover. For ifølge Christian Greve kører folk dagligt langt over de tilladte 50 km i timen. Vi har selvfølgelig ikke noget at måle med, men det er formentlig på den forkerte side 100 km i timen. Derfor har beboerne i byen i flere år efterspurgt hos kommunen og politiet, at der bliver lavet bump, hastighedsnedsættelser og indsnævringer på vejen, som tvinger bilister ned i fart og giver mere plads til cyklister og fodgængere. Det virker bare absurd, at jeg ikke her i mit eget lokalområde kan gå en tur stille og roligt, uden at det er med far for mit ved og vel. Og med 2 tragiske dødsulykker inden for de sidste par uger, er ønsket kun forstærket. Men løsningen lader vente på sig. Vi er kommet på en prioriteringsliste, men alt andet lige er der ikke sket noget endnu. Og hvis det er økonomien, det handler om, så har han et hurtigt tip til beslutningstagerne. Jamen, sæt et par stærkasser op. Så tænker jeg, så er de penge tjent hjemme.